Kurt, du er i gang med din anden uge her i FC Midtjylland. Hvis vi prøver at skrue tiden lidt tilbage, halvanden uge til mandag, sidste dag i transfervinduet, var du overrasket over, at muligheden for at komme til Midtjylland lige pludselig opstod? Ja, lidt. Det var ikke lige Solins førhold, der meldte sig i tankerne første gang, vi overvejede, om der skulle eventuelt lejes ud. Men det var som sagt, det kan ske rimelig hurtigt. Gård ringede og sagde, at Midtjylland var interesseret, og jeg havde en halv times betænkningstid. Ringede hurtigt til min kæreste og sagde, at det er okay at køre frem og tilbage. Det var det. Det var super, og så var det bare et go. Ja, fordi hvilke overvejelser er det, man når at gøre sig på sådan en halv time? Jamen, ikke så meget. Altså, den glæden ved at spille fodbold, og lysten ved at spille fodbold, den tæller jo om igen over alt andet, når man har fået at spille. Det er det handler om. Så udsigten til at få spilletid her, og med det flow og de resultater, der har været i Midtjylland, der var det ikke en særlig afslutning. Og nu har du så været her halvanden uge. Hvordan har du faldet til i klubben? Jamen, det er jo ikke noget, man bare skal sige, men jeg falder rigtig godt til. Jeg har det super godt. Drengen har været enormt god til at tage fat i mig og sige pænt goddag og tage mig med til ting. Alting var klaret, da jeg kom ned. Jeg har ikke været nogen irritationsmomenter, noget som helst. Det har været meget professionelt, og jeg er enormt glad for at komme herned. Nu har du så mulighed for at få debut på mandag mod FC Nordsjælland. Hvordan ser du frem til den mulighed? Fedt. Det er sjovt. Jeg håber at gøre mig gældende dertil, og det kunne være rigtig sjovt at prøve at ind på NCH Arena med hjemmetrøjen på for en gang skyld. Så det ser jeg frem til. Det kan der gøre. Unibet Inside. Check. Unibet. Check. Unibet. Du Inside. I hvilken kamp tror jeg, at vi har scoret mere end 5 mål i runden? Vi er enige om det er AGF Viborg. Ja. Den er helt klart over 5 mål. Og det er et godt spørgsmål. Det kan godt være i Parken, FCK mod Esbjerg. Det kan godt være, der bliver lukket op for sluserne der. Det er mit bedste bud. Det gør der i Brøndby OB. Ser du, Frank? Ja, det er også lige i den kamp, jeg sådan umiddelbart vil have sagt. Hvorfor peger jeg på den kamp? Ja, Brøndby de skulle vise noget, og OB de bliver altid trætte sidst i kampen. Den ryder så i næste udfordring i Superligaen, det er de danske vicemester fra FC Nordsjælland. Frem til den her kamp har I jo haft en kamppause. Hvad bliver sådan en brugt til? Jamen, den bliver brugt til rigtig mange forskellige ting. Den første uge blev brugt til ligesom at få folk i gear igen. Der er en hel del, som har haft nogle småskavanker, de har skulle pleje. Og så har vi sat doseringen lidt ned på træningen, men stadigvæk arbejdet intenst, men med nogle lidt andre øvelser, end vi normalvis gør, når vi spiller kamp hver uge. Og så her fra mandagen af, jamen der har vi angrebet ugen, som vi normalvis gør, det vil sige arbejde videre på vores spillestil. Har lavet lidt en evaluering efter de første 7 kampe, hvor vi har samlet lidt nogle af de overskrifter sammen, som vi har arbejdet ud fra, og illustreret det med videoklip over for spillertruppen med nogle forskellige møder, netop med fokus for øje, at vi har fået en god start, men der er stadigvæk rigtig mange ting i vores spil, vi skal videreudvikle på. Og så selvfølgelig så består træningen jo her i slutningen af ugen på at få finpudset de sidste detaljer frem mod mandagens kamp mod Nordsjælland. Pausen er jo så også blevet brugt på at forlænge kontrakten med Sly og Rilvan. Hvad betyder det, at det lykkes at holde på sådan 2 store profiler? Ja, det betyder rigtig meget. Det synes jeg, der er en enorm stor signal ved det i og symbolik i. 2 unge profiler, ikke bare for Midtjylland, men også profiler i Superligaen, der viser, at de har tillid til projektet her i FC Midtjylland, der viser, at de gerne vil give noget tilbage til den klub, som har skabt det potentiale og det talent, og fået det til at udfolde sig. Det betyder rigtig meget, det så vi også med Mads Albæk i foråret, at vi har spillere, som er her i en benhård, kynisk fodboldverden, som alligevel har så meget kærlighed til deres klub, at de gerne vil betale tilbage. Det betyder rigtig, rigtig meget, og det er ikke mange steder, man ser den symbolik. Hvis vi prøver at spore os ind til kampen, eller ind på kampen mod Nordsjælland, hvordan ser du det opgør? Ja, det ser jeg som en helt tæt opgør. Vi skal op mod Nordsjælland, som har været en stor og positiv overraskelse de seneste 2 sæsoner, med ikke mindst et dansk mesterskab og et sølvmedalje. Så har de haft en udskiftning i truppen, måske ikke helt så stor, som de selv har givet udtryk for, men de har haft en væsentlig udskiftning i truppen.
Og det har overrasket selvfølgelig, at de ligger under nedrykningsstregen, så de har kniven for struben. Vi har normalvis et godt tag på Nordsjælland, så det bliver en meget lige kamp. Nordsjælland er stadigvæk det bedst spillende hold i Superligaen langt hen ad vejen. Og der handler det om for os at være i stand til at modstå de kvaliteter, de har. Og det gør vi bedst ved at fortsætte der, hvor vi slap, inden vi gik på pause. Det vil sige, kværn modstanderen ved at arbejde benhårdt, ved at have en god defensiv organisation og spille lige så levende, målsøgende og fremadrettet, som vi har gjort i den offensive del, så tror jeg, at vi nok skal give Nordsjælland noget at tænke over. Men det bliver en lige kamp, og vi har stor respekt for Nordsjælland, fordi vi må sige, at selvom at de har skiftet ud, så har de også hentet spillere ind på et vist niveau med så stor kvalitet, at det selvfølgelig er overraskende, at de ikke har fået flere point skrabet sammen her i efteråret.